godt. Jeg er nu kommet ud til post 4, og har fået at vide af min underviser, at jeg skal finde en post, som ikke er med på kortet endnu. Det jeg får at vide, det er, at min post ligger 140 meter herfra, cirka, og at den er i en kompasretning 38. Sådan, der er masser af ting nede i skovbunden. Sådan, dumgrin. Jeg tager mit kompas og indstiller den på, heroppe skal der stå ud for 38. Så jeg bladrer lidt rundt, den kommer herned. Der kom 40. Så må det her være 38 som min kompasretning. Nu tager jeg kompasset og ligger, jeg er ved post 4. Det første omgang ligger det sådan, at den peger, man kan se, at den flugter med post 4. Og så drejer jeg kompasset ind til linjerne, nord- og sydgående linjer, der er henne i kompasset, flugter med de nord- og sydgående linjer, der er på kortet. Det gør det cirka nu. Så fik jeg at vide, at jeg skulle løbe cirka 140 meter. Nu ved jeg, hvad retning på kortet det er. Jeg kan se, at det er noget, der kommer til at flugte herop, hvis jeg skulle løbe rigtig langt. Så nu tager jeg min lineal og sætter på. Og så 140, jamen det er jo så derfra, det er jo noget, der er et eller andet sted her omkring. Hvis det der det er 2, så er det 150. Så jeg kan se, at der, hvor jeg skal havne, det her omkring på kortet, det ligner en sort prik. Så kan jeg tage mit kort op og vende det i forhold til terrænet, hvor jeg har min vej løbende herude. Og så kan jeg prøve at kigge derned af og sige, om jeg står på post 4. Åh, det er nok ishuset. Så jeg tager lige mit kompas og vender det sådan, så at magnetisk pil ligger lige oven i en rød pil. Og der har jeg min kompasretning, som jeg fik givet. Nu skal jeg bare løbe 140 meter og se, om det er faktisk ishuset, jeg rammer dernede. Så lad os komme derned.